du kan godt kalde det for en afhængighed eller et drug, om du vil, at man søger det igen. Og jeg søger det jo ikke fordi, at det er, jeg søger det jo ikke fordi det er actionpræget. Jeg søger det ikke fordi, at det, at det giver mig et kick. Men jeg mener jo i virkeligheden, at med den velstand og den rigdom og det overskud, mentale overskud, vi har i den vestlige verden, der kommer følger også nogle ansvar. Altså når jeg kigger på de her billeder og sammenligner dem med det materiale, der bliver lavet rundt omkring i verden i dag, så synes jeg jo, at det er billeder, som i virkeligheden er noget af det, man vil tilstræbe for at give de her nuværende konflikter troværdighed. Altså det er billeder, som er nærværende, som har intensitet, som har ægthed, og som har en fantastisk enkelhed og detaljerigdom, som i virkeligheden er det, der gør, billederne lever. Billeder kan blive kan virke så konstrueret og kan virke så mættet, at det oprindelige budskab i billederne forsvinder. Og der synes jeg, at de her billeder skiller sig voldsomt ud ved at være meget målrettet i deres budskaber, samtidig med, at de har så mange detaljer, man kan gå på jagt i. Man er jo ikke i tvivl om, hvad det er for, altså at det er civile mod bevæbnede mennesker, at det er torturlignende tilstanden, at det er massegrave, at det er henrettelser. Jeg har jo selv en stor forkærlighed for sort-hvid billeder, fordi de fjerner en, altså jeg tror i virkeligheden, jeg kalder det far for, altså det er sådan en slags farveforurening. Det er støj, farver og støj af helvedeste. I det sort-hvide billede kommer budskaberne klare frem. Det ligger ofte i detaljerne og i ansigtsudtrykkene. Og det er jo derfor, jeg arbejder meget sort-hvid. Når man snakker om fotografi, men også i hvert fald i min verden, billeder som dem her, så skal billeder jo ikke, de skal jo ikke besvare spørgsmål, de skal stille spørgsmål. Hvad er det, der sker? Hvorfor bliver han skudt? Hvad er situationen? Hvem er det, der skyder? Og det er jo virkelig noget af det, som gør, at tegninger eller kobberstik eller fotografier får et liv, som rækker videre. Det er jo, når man begynder at reflektere over det. Jamen, der er ingen tvivl om, at i dag, der ser man sådan en som mig. Jeg kan være et våben for enten den ene eller den anden side, alt efter hvad det er, jeg ser. Og man skal passe på med, hvad man viser. Men når jeg kigger på de her billeder, så er der jo bare hele tiden ting i det. Der er jo fragmenter i de her billeder, som jeg vil have i mine egne billeder. Men jeg vil aldrig få den der sådan enkle, meget, meget stærke komposition, som der er i dem. Det vil simpelthen ikke kunne lade sig gøre i dag, eller i hvert fald ikke. Jeg har ikke formået at kunne det. Medmindre man virkelig beslutter sig for at leve i et eller andet skønmaleri, så kræver det altså ikke meget, når man kigger på de her billeder, at kunne sammenligne dem med ting, der sker rundt omkring i verden i dag. Og det er jo i virkeligheden det, som gør, at det bliver nutidigt og helt præsent for mig. Altså et billede som det her, synes jeg jo er fantastisk, fordi det kunne i virkeligheden være lavet i Kievs gader i vinteren i år. Fordi det netop ligner mange af de scener, man så fra revolutionen i Ukraine. Det lignede jo 1. verdenskrig, det lignede jo 2. verdenskrig. Altså byen og gaderne lignede noget, man har set før. Hele essensen og styrken i fotosynestik, det er, at man har tiden til at fordybe sig i det. Og empatien og en oprigtig interesse for det, man beskæftiger sig med, så får du et meget varmt udtryk, så får du muligheden for at ligesom kunne krasse i lakken på billederne. Et koldt blik for mig, det er, hvis man ikke evner at lægge noget empati og nogle følelser ind i det, så bliver det koldt. Altså, så kan døde kroppe være døde kroppe. Men man kan godt fotografere døde kroppe på en måde, så det får noget nærvær og noget tilstedeværelse. Verden er blevet mindre i og med, at kommunikationen er blevet global og meget hurtigere. Så er verden blevet mindre, men gabet er blevet større mellem de virkeligheder, vi lever i. Og det kan være enormt svært for folk herhjemme at forholde sig til, hvad der sker i Mellemøsten eller i Afrika. Og derfor så skal der ligesom være nogle brobyggende billeder,
som kan trække folk hen og sige, Gud, tænk hvis det her, det var i Danmark, tænk hvis det var mine børn, tænk hvis det var mine elskede, der blev tortureret eller henrettet på den måde. Når man laver sådan noget som det, jeg laver, så er etik og moral, det er sådan faktorer, som er kronisk præsent. Hvad kan man, og hvad kan jeg videreformidle, hvad kan jeg fotografere, hvad kan jeg ikke fotografere? Jeg prøver jo som fotograf at at vise min tilstedeværelse som fotograf, at jeg tager billeder. Jeg spørger aldrig om lov. Jeg går tæt på folk, når jeg fotograferer. Jeg bruger ikke distancen for ligesom at komme væk fra det og så kunne fotografere det. Så jeg vil sige, at mine etiske og moralske overvejelser, det går altid i retning af de mennesker, jeg portrætterer, at de føler, at de er til stede i det, og jeg ikke er gået for tæt på, og jeg ikke er trådt ind over deres grænser. Det er aldrig i forhold til, hvad man kunne finde på at lave af etiske, moralske debatter herhjemme i lille farvede Danmark. Det er jeg fuldstændig ligeglad med. Det rager mig lige om øjnene overhovedet ikke. Jamen, der er stor forskel i det her helt fantastiske arbejde og i mit arbejde, forstået på den måde, at jeg har hele tiden en byrde på min skulder, der hedder, at det skal være 100% troværdigt. Hvis jeg laver et billede, som folk reagerer på rundt omkring i verden, og det pludselig kommer, at folk stiller spørgsmålstegn ved troværdigheden i det, så er billedet ikke et billede mere. Altså, så har det ikke nogen værdi. Når det kommer til Goya og til Manet, så er det for mig at se nogle helt andre elementer, der gør sig gældende. Fordi her man er jo ikke i tvivl om, at det er raderinger, at det er stik, at det er tegninger. Og det i sig selv gør jo, at det bliver, at begreberne bliver udvisket lidt. Det bliver fortolkninger af, hvad der sker. Det bliver fortolkninger af, hvad skete der i 1810. Hvad er det for nogle henrettelser, man ser? Hvad er det for nogle lig, der ligger i bunker? Men det er fortolkninger eller af en given situation. Jeg er ikke i tvivl om, det er sket, men det er fortolkninger. Altså for det første er det jo op til dem, som kommer herind, hvor dybt de vil reflektere over det her arbejde. Og nu kunne jeg godt sidde og give dem svaret. Jeg kunne godt lave sådan en femtrinsløsning fra, altså når der er kryds i den, så er du velinformeret, nu kan du godt gå hjem herfra og lave noget aftensmad. Det vil jeg ikke gøre, fordi det ligger jo også i de her billeder, at den måde, man reflekterer over det på, og de ting, man tager med sig herfra, det er jo personligt, det er jo privat. Men jeg har meget, meget svært ved at forestille mig, at folk går ind og kigger på de her billeder, og hvis man prøver at spejle det op imod nutiden, så tror jeg, der vil åbne sig nogle helt nye perspektiver for folk. Og de spejlinger er vigtige. Og så vil man gå herfra med formentlig dybt deprimeret. Forstået på den måde, at de her billeder er måske lavet i, nogle af dem er lavet i 1810, men kunne være taget i forgårs.